Jeg kunne kigge ud på køkkengulvet, hvor hans sko, bukser, jakke og skjorte lå i en bunke, og ovenpå lå det store, fine ur. Manden måtte siges at have ualmindelig god og dyr smag. Jeg forestillede mig, at når han ellers ikke lå der og rystede og kastede op, så var han en af den slags mænd, som jeg altid er gået i en stor bue udenom. Simpelthen fordi deres blotte tilstedeværelse får mig til at føle mig utilstrækkelig og mega kikset. En af den slags mænd, som med deres perfekte skægstube og lækkert hår og mega tjekket tøj, oser af sådan en, jeg er så cool, at sådan en kikset kvinde som dig ikke engang dukker op på min radar attitude, som kan hylde mig helt ud af den. Han var en af den slags mænd, som jeg havde besluttet at hade på grund af deres overfladiskhed. Det var nemlig mere simpelt, end at forholde mig til, hvorfor jeg måtte føle mig intimideret af dem, og om der i virkeligheden var grund til det. Jeg kunne mærke, at hans krop slappede lidt mere af, selvom der indimellem kom nogle gevaldige rysteture. Det er faktisk dejligt at ligge så tæt sammen, sagde han i en af pauserne mellem rysteturene. Altså, jeg prøver ikke på at score dig, det er ikke derfor, jeg siger det, men det er det altså. Jeg holdt ham tættere ind til mig og trak vejret dybere, så da endnu en rystetur begyndte. Da den æbbede ud, sagde han. Altså, jeg vil nok prøve at score dig, hvis jeg ikke lige havde det sådan her. Men det kan vi jo altid finde ud af, ikke? Det var meget godt reddet. Taget i betragtning af hans tilstand, så jeg smilede og sagde, ah, jeg tror måske ikke lige helt vi hinandens type. Det svarede han ikke på. Men efter et øjeblik, så stivnede hele hans krop, og så satte den hid til kraftigste rystetur ind. Han vendte sig om på maven og borede hovedet ned i puden. Jeg lå på siden og holdt på hans ryg med begge hænder og prøvede sådan at presse noget ro ind i ham. Eller i det mindste prøve at give ham en oplevelse af, at han ikke var alene. Rysteturen aftog ikke. Og til sidst så lagde jeg mig simpelthen oven på ham med min mave mod hans ryg. Min kind mod hans kind og håndfladerne på hans håndrygge. Og så legede jeg, at jeg var et tæppe af ro og varme. Jeg ved ikke, om der virkelig kom ro ind i ham, eller om det var på grund af varmen, men lige så stille og roligt, så faldt hans krop til ro, og jeg gled så ned ved siden af ham igen. I takt med, at mørket udenfor begyndte at lette, og det blev morgen, begyndte jeg så småt at falde i søvn. Sover du? Sagde han pludselig. Ah, nu er det blevet min tur til at mumle. Det er altså helt vildt, sagde han. Nu ryster jeg ikke mere. Jeg er totalt svimmel, og loftet bevæger sig sådan lidt. Altså, det gør det jo ikke, men det virker, som om loftet bevæger sig. Flot stuk i øvrigt. Jeg hørte fuglene pipe udenfor, og en gruppe fulde mennesker sang på vejen ned ad gaden. Har lugt der pølsehorn, sagde han. For nogle timer siden kunne han dårligt nok sige en sammenhængende sætning, og nu lå han der og snakkede om stuk og pølsehorn. Han må da have fået det bedre, tænkte jeg. Nå, de ligger jo dernede, sagde han, og lænede sig ud over sengekanten for at få fat i 7-Eleven-posen med pølsehorn. Det skulle han ikke have gjort. Hans balancecenter var åbenbart ikke indstillet på den pludselige bevægelse, hvilket resulterede i kontant afregning lige ned i den hvide opvaskebalje og endnu en rystetur. Ej, nu begynder det med loftet igen, sagde han. Han borede hovedet ned i puden, og jeg lagde mig ind til ham igen, legede at jeg var et tæppe og strøg ham over håret. Så træk vejret, sagde jeg, og strøg han gennem håret. Det overstod lige om et øjeblik. Rysterierne aftog efter lidt tid, og han vendte hovedet og kiggede på mig. Det er næsten som at være barn, når du trøster mig på den måde, sagde han. Vil du gerne have børn? Nej, det vil jeg ikke, sagde jeg. Åh, det var da en skam. Jeg tror ellers, du ville være en god mor. Hvorfor vil du ikke det? Ja, jeg har andre ting i livet, jeg gerne vil, og jeg er nok i bund og grund for egoistisk. Jeg har ikke lyst til at foretage de ændringer i livet, som det kræver. Jeg er nok bare ikke lige gearet til det. Nå, det var ærgerligt, for det vil jeg ellers gerne, sagde han med et så imodet blik i øjnene. Jamen, det er da dejligt, sagde jeg. Nej, for jeg vil gerne have dem med sådan en som dig, og når sådan en som dig ikke vil, jamen hvad gør man så? Jeg vidste ikke sådan helt, hvad jeg skulle sige til det. Jamen, du kender mig jo slet ikke. Altså, jeg har mange dårlige sider. Og desuden så er jeg ikke særlig praktisk anlagt. Altså, for eksempel kan jeg ikke lave mad. Og den stakkels barn vil leve af havregrød og pasta med ketchup. Jeg kan lave mad, sagde han. Jeg elsker at lave mad.
Og så er det virkelig noget problem. Jeg kan sagtens lære dig at lave mad, og så vil du elske det. Jeg grinede. Ah, du ved altså ikke, hvem du taler til. Sidst jeg bagte, så blev brødet så hårdt, at det lavede et mærke i køkkenbordet, da jeg bankede det ned i bordpladen. Og det var ovenikøbet en af de der tilsæt vand, og så dejen klar færdig blandinger. Så der er sgu nok ikke så meget sådan gastronomisk potentiale i mig. Nå, det er også okay. Så kan jeg bare forkæle dig. Jeg elsker at forkæle kvinder. Altså ikke sådan alle kvinder, men dem jeg elsker. Han fik et fjernt udtryk i øjnene. Jeg synes bare, det er svært at elske nogen. For eksempel min ekskæreste. Det var som om, at jeg aldrig kunne gøre hende sådan helt glad. Hende med stikpillen, spurgte jeg. Ja, præcis. Altså, jeg var så vild med hende. Og jeg troede, at hun skulle være mor til mine børn. Og at vi skulle have en familie sammen. Men det kunne vi bare ikke alligevel. Men kunne I ikke få børn? Nej, vi kunne bare ikke sammen alligevel. Vi skændtes alt for meget. Du ved, alting var i bølger. Enten havde vi det fantastisk sammen, eller også havde vi de vildeste skænderier. Om hvad? Spurgte jeg. Åh, han tænkte lidt. Sådan alle mulige dumme ting. Men det var nok mest bare et symptom. Et symptom på hvad? Spurgte jeg. Jamen, jeg var så usikker, sagde han. Du var usikker? Ja. Jeg prøvede at gøre hende glad. Du ved, sådan sige det rigtige og alt det der. Men hun skiftede tit humør, og det, der var rigtigt den ene dag, det duede ikke den anden dag. Og det var så totalt forvirrende og mega stressende. Jeg kiggede på ham, og jeg må have set lidt mistroisk ud. For han sagde, tror du ikke på mig? Jo, sagde jeg. Jeg havde bare ikke lige troet, at du ville være sådan den usikre type i forhold til kvinder. Hvorfor siger du det? Sagde han. Det ved jeg ikke, svarede jeg. Men du virker bare som sådan, der har tjek på tingene, altså når du ikke lige har fået kemikalieforgiftning. Tjek på tingene. Han lukkede øjnene. Jeg har sgu ikke tjek på en skid. Hans vejrtrækning blev dybere og dybere, og så var han faldet søvn. Jeg lå og betragtede hans mørke skægstubber og de lange øjenvipper, og lidt efter så faldt jeg også i søvn. Sover du? Der gik lige et spidt sekund for mig, inden det gik op for mig, at jeg jo slet ikke var alene. Ja, lidt, svarede jeg. Jeg kan altså ikke forstå, hvorfor du ikke vil have børn. Jamen, jeg er ikke sådan lige gearet til det, mumlede jeg. Jeg kan godt lide frihed og nattesøvn. Er du træt? Spurgte han. Og inden jeg fik svaret, at jeg jo havde brugt en del energi på at være falkredder / Florence Nightingale, så fortsatte han. Jamen altså, man må jo have noget at leve for. At der må være mere i livet, end at gå på arbejde og gå i byen. Man bliver fandme da træt af det, ikke? Han lød sådan nærmest anklagende. Jo, bevares. Du har sandelig fået det bedre her, sagde jeg. Han overhørte min subtile sarkasme. Alle arbejder for at få penge, og de penge, de tjener, bruger de på at købe en masse ting, så de kan holde deres liv ud. Det er som om alle gør det, og det de gør, det er der i virkeligheden ingen, der gider. Men der er ingen, der stopper, og så fortsætter alle bare. Jeg opgav så videre. Hvorfor kan du ikke holde dit liv ud, spurgte jeg. Jeg var for træt til at svøbe tingene ind, og nu da jeg havde set hans aftensmadsrester i den hvide opvaskebalje, så tænkte jeg, at vi var nok forbi høflighedsfraserne. Han kiggede på mig og rynkede brynene. Jeg laver noget, jeg er god til, sagde han. Jeg er faktisk en af de bedste, men det er ikke det, jeg gerne vil lave. Hvad vil du gerne lave, spurgte jeg. Han lagde sig om på ryggen og trak dynen over munden og mumlede noget. Du bliver altså nødt til at fjerne dynen fra munden, afbrød jeg, for ellers kan jeg ikke høre, du siger. Han trak dynen lidt ned. Jeg vil gerne åbne en restaurant, sagde han. En restaurant? Ja, et rigtig lækkert og stilfuldt sted, men med god stemning. Og sådan et sted, hvor alle føler sig velkomne. Jeg smilede sådan en blanding af Sam's Bar og Klub 8. Klub 8 var sådan et fancy sted i København for 10 år siden. Han grinede. Ja, præcis. Og i weekenden skulle der være brunch og så et rum til børnene. Og så skulle der sidde en i en stor lænestol og læse højt for børnene. Det er vigtigt, at børn får læst eventyr op. Synes du ikke? Jo, det er vel en meget god idé. Nej, det er bedre end en god idé. Børn skal jo lære, at selvom tingene nogle gange ser håbløse ud,
så kan der ske et eller andet, og så ender alting godt. De skal også lære, at man ikke skal give op, når der er noget, man gerne vil. Vi fortsætter i morgen.